desværre ikke har lavet nok af på kanalen her i FIFA 23, det er altså Foot Drafts. Og det er så her, hvor Coin sponsorer introen. Vi vil køre til jer editors, så jeg laver den. Let's go. Den kommer ikke her lige nu. Yeah, why not? No. Har du, ligesom jeg, også en lille så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på fifacoin.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. Husk at bruge rabatkoden Krause for at få 5% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Så derfor, mine damer og herrer, som I kan se her, vi er inde på Ultimate Team. Vi er inde på draft, og endnu bedre, vi har en gratis draft deltagelse, så den skal da også bare bruges på det her. Vi bruger draft-billetten, og hermed skal vi vælge information, og det er svært det her. Jeg synes ikke, der er nogen sådan umiddelbare rigtig gode informationer. Prøv at være en kønt, og lad os gå med en 5-2-2-1. Why not? 5 at the back. Let's go. Og den første spiller vi... Okay. Så får jeg... Så får jeg så lige Pelé som det første choice. What the f***? Det er en scene. Jeg tror ikke, der er to meninger om, hvad vi tager her. Det er selvfølgelig Pelé. Nice. Så ja, der sidder nok en masse af jer ude og tænker, Kraus, hvad er pointen helt præcis med det her? Ja, nu skal I høre. Som I ved, så har jeg længe let efter en editor til kanalen, og jeg har efterhånden fundet en masse heldigvis, som har lyst til at hjælpe. For ligesom at gennemgå den her proces, så sendte jeg den her prøvevideo ud til alle de her forskellige editors, og alle dem, jeg fik tilbage, kunne jeg faktisk rigtig godt lide alle de, hvad kan man sige, videoer, jeg fik tilbage fra de her editors her. Der var endda nogle af dem, faktisk de fleste af dem, jeg rigtig, rigtig godt kunne lide. En af dem, det er altså den video, I kommer til at se her. Basically, så synes jeg bare, at da jeg så det, var sådan lidt, det er så sjovt, at den her video er blevet optaget, der er brugt tid på at redigere den osv., og så er der bare ikke nogen, der skal se den. Så jeg var sådan lidt, jeg synes, at I fortjener at se den her på kanalen. Så derfor får I videoen her, mine damer og herrer. Og ja, nyd den. Højre kant, den ser egentlig rimelig decent ud. Den blik kunne være fræk nok derude. Hans standardkort synes jeg egentlig er rimelig godt også. Federico Valverde, også en god mulighed. Jeg tror, vi tager Dembélé. Og venstre kanten, Pulisic, måske Leao. Også et rigtig godt kort faktisk, men Pulisic kort ser faktisk insane ud. Det tager vi da meget gerne. Og her også en lille cheeky Jorginho til at give Pulisic. Kan vi? Nej, fuck off, om vi skal have Jorginho. Men Thomas Lemar, hans normale kort, kan jeg faktisk virkelig godt lide. Det er nok det oplagte valg. Jeg kan skide godt lide hans kort faktisk, Thomas Lemar. Ved ikke, om det var mig. Vi fortsætter ned i forsvaret, og der er en Cordoba, som er et rimelig godt kort. Kunne lige bare lige oplagt spiller. Vi har allerede Pulisic der. Den er rimelig oplagt, synes jeg. Og så har vi den sidste centerback i startevand, og det ser godt nok skuffende ud, EA. Men der er en Amartey, som nok er det bedste valg. Så mangler vi en keeps for at have færdiggjort startevand. Det startede så godt ud. Pelé oppe foran. Vi fik også en Dembélé. Vi fik en Pulisic. Det ser godt ud. Og så kom der en Arsenal og en Tottenham-spiller ind i forsvaret. Og jeg burde ikke snakke, for jeg er Chelsea-fan. Men vi tager en keeps for at færdiggjort startevand. Og der er en Mike Magnan, som ligger godt op med vores franske spillere. Den synes jeg er rimelig oplagt. Hans kort er også insane. Mit forsvar i mit normale hold er literally Koulibaly og Araujo's. Er det ikke også bare ham, vi tager? Altså, jeg ved ikke om Kimin går kun to ned. Det kan vi måske lige håndtere. Here we go. Der er en Trigueros. Comedy. Det kommer ikke til at ske. Der er Bruno Fernandes. Kunne vi godt gå med, faktisk. Oh my days. Okay, så kom der lige de her World Cup heroes her. Der er en Dirk Kuyt. Der er også Joe Cole. Fuck, det ser insane ud, det der kort der. Abedi Pelés kort ser også virkelig, virkelig godt ud. Det værste er, at ingen af dem passer ind. Ingen af dem har den position, de skal have. Valget står mellem... Marquez, faktisk. Jeg skulle lige så sige, at valget kun står mellem Joe Cole og Abedi Pelé, men Marquez kunne også bare være god at få ind. Fordi vi mangler lidt en god midtbanespiller. Vi har jo trods alt allerede decent kanter. Ved du hvad, jeg hader at skulle gøre det her, men det er lige før jeg... Hvad gør vi her? Fuck it. YOLO. Jeg går med... Fuck, jeg ved det faktisk ikke. Jeg aner det ikke. Vi går med Joe Cole. Det gør vi. Jeg gad faktisk virkelig godt prøve hans kort. Så må vi bare satse på, at vi får bedre midtbanespillere fremadrettet. Vi kan starte med at få en her, selvfølgelig. Jesus Christ, nogle valg vi får lige pludselig her. En Eusebio. Don't mind if I do. Vi har kun tre spillere tilbage, og det ser stadig virkelig, virkelig sort ud. Og her måske et eller andet godt. En Merino. Det kunne faktisk lige præcis være det, vi har brug for, faktisk. Så jeg tror faktisk, vi tager Merino. Det er også bare fordi, det er faktisk et godt kort. Eller vi mister meget kemi af det. Okay, vi ser ad. Vi har to spillere tilbage. Den første bliver pisse elendig. Den sidste spiller, please. Et eller andet godt EA.
Og det var faktisk så holdet. Oh my day. Vi har bare nogle vanvittige spillere. Vi har Eusebio, vi har Joe Cole, vi har Pelé. De er alle sammen offensive spillere. De er alle sammen offensive spillere. Altså, jeg har jo for mange offensive spillere. Ærligt, hvad gør man her? Altså, når det hele kommer stykket, så er mit store problem jo rent faktisk bare, at Pelé ikke bidrager med noget som helst til kemien. Så derfor, er problemet sådan lidt, at det er sgu nok det bedste, vi kan gøre det her. Igen, så har vi fucking Joe Cole og Eusebio på bænken, altså, men jeg kan jo ikke skifte dem ind, fordi så skal jeg af med nogle af de andre to. Jeg kunne godt måske skifte en Joe Cole ind. Og det bliver nok også en Spinazzola i stedet for Doherty, men ret meget mere kan jeg faktisk ikke gøre. Vi ender trods alt lige med at få en Patrick Vieira som træner. Det hæver faktisk lige kemien med tre styks. Edit for this, det bliver ikke bedre end det her. Lad os komme i gang med en kamp. Nice. There we go. Joe Cole får bolden her. Pelé han er videre. Og vi prøver at vinde en meget forkølet afslutning. Det var det vi prøvede. Ja tak. Here we go. Kontramulighed. Pelé får den her. Kan ikke rigtig lige komme udenom der. Åh, come on, man. Joe Cole. Kommer han først på den. Det gjorde han i hvert fald. Hættede den så også ud til Woodback. Åh, come on. Ja tak. Pelé får den her. Pelé får den her. Pulisic. Og så skal der være 1-0. Og det bliver det også. Let's go. Ah, det er smukt. Smukt spillet det her. Pelé får den. Lige imellem der. Det er tæt på. Vi... What a save! Eddermame med en kvalificeret afslutning. Der var ikke straffe. Hvordan fuck det var? Der var ikke straffe. Der var gigantisk straffe der. Hold kæft, jeg er heldig der, mand. Så kan vi køre det kontramulighed i stedet for. Det havde eddermame været... Det er eddermame bullshit, hvis jeg scorer på den her. Det var lige før, mand. Og så har han løbet Pelé. Ja tak, han får den der. Ud af side afslutningen. Og gør det til 2-0. Come on, mand. Hvor det kører for os der. Pelé, han er bare... Han er different. Han er insane. Ja tak. Ja tak. Og så er det Lemar. Og så... Der skulle stå 3-0, det gjorde der så ikke. Ja, vi satte sig der ved at løbe højt op på ham. Lykkedes ikke helt, og så har han mulighed her. Det er godt spillet, rigtig godt spillet. Og hvor er det fuldstændig sindssygt, han ikke får reduceret der. Der slæver vi med skrækken. Så er det Lemar, ydersiden. Åh, kom igen. Come on, vi skal lige holde koncentrationen op her en gang. Vi skal virkelig, virkelig holde koncentrationen op nu. Nu presser han altså på. Så er der Araujo. Ja tak. Run. Der hele turen, stikker den til Pelle. Skal vi gøre det til 3-0? Skal vi lige have en lille sidste basse? Det skal vi da i hvert fald. Hvor det iskoldt lavet af ham. Sit the fuck down. Og kameraet ryster. Hold da kæft, jeg fik ondt i hovedet det der. 3-0 gør vi det til. Og der bliver flot af efterfølgende. Og vi vinder altså 3-0 her. Sten sikrer sig. Men dem her ved runde 2 hoppe videre ind i den næste kamp. Lad os se, om vi kan gentage succesen mod et rimelig decent hold. Lener. Lemar får den her. Ydersiden. Ja, det er ikke dårligt. Det er godt spillet. Det er rigtig godt spillet af min modstander. Det her. Jeg kan ikke få lov til at komme ind på kroppen med ham. Åh, fuck, det er frustrerende. Spillet det der, så er det Pelé. Kommer ind mod Keeps. Hvem har vi med der? Der har vi en Joe Cole, som gør det til et vigtigt, vigtigt modsvar, vi kommer med her. Sådan der. Det er godt spillet. Spinazzola med masser af plads og masser af pace. Dribler ind der. Nope. Til... Hvem end det var, jeg så ikke, hvad det var. Men vi får den igen. Vi har den endnu. Oj, Merino. Nope. Come on. Lad os se, det er et problem, det her. Det er et problem. Det er et kæmpe, kæmpe stort problem. Og så står der 2-1. Fuck, hvor er det langt ud, mand. Sidder og spiller den rundt hele vejen hen på hans, på kanten af hans felt. Og så er min modstander sådan, at jeg laver bare lige en aflevering sådan igennem. Hold kæft, hvor er det til grin. Pelé. Come on. Hvad? Pelé får den her. Og sparker over mål. Så er den der. Eusebio. Det er sådan en god afslutning ellers. Men keeperen tager den sgu. Hold her. Og så skal den være der. Du. Oh my days. Oh my god, du laver sjov. Du laver sjov. Du laver sjov med mig. What the fuck, dude. Oh my god. Det er nok noget, der står til Jorino, som sagde det der. What the fuck, dude? Det er jo en klassisk definition af, at the game is the game. Det var fuldstændig sindssygt. Det var Turi ved højlys af det der, men ja. Sådan er det. Ikke så meget at gøre ved det. Vi røg ud, selvom vi havde et vanvittigt godt draft, og egentlig også kunne have gået videre. Men ja, det synes I ikke lige, vi skulle, så det er der ikke så meget at gøre ved, kan man sige. Anyways, men jeg må have det bare altså det for
den her full draft video. Her er igen en draft, hvor vi spiller skide godt, men nogle gange så er spillet bare sådan, at det ikke synes, man skal gå videre, og det kan vi ikke gøre så meget ved. Men sådan er det. Vi kender det alle sammen godt. Anyways, der er ikke så meget andet at sige. Endelig selvfølgelig som altid. Tusind mange tak, fordi I er med alle sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I mere. Og vi ses.